ser på, hvad der sker i Iran. Hele verden ser til og holder øje med det regime, som har udsat befolkningen for den vold, vi har set alle sammen på billeder og filmklip. Og som vi kan se i dag, er det glædeligt for os som arrangører, at der også er rigtig mange danskere, at der er flere danskere i dag, end der var til sidste demonstration. For det her er ikke alene en kamp for iranere. Det her er en kamp for demokrati og frihed alene. Det er godt nok i Iran, det foregår. Det er iranere, det går ud over i Iran. Men det er en kamp, som hele verden skal bekymre sig om. De iranske, modige kæmpere er ikke alene. Vi står sammen med dem i kampen for demokrati. De seneste par dage har været underlige. Jeg har ikke kunnet tænke på andet. Jeg har ikke kunnet følge med i andre nyheder end dem om Iran. Jeg har tænkt på de universitetsstuderende, som ligger begravet, fordi de brugte deres demokratiske rettigheder. Jeg har tænkt på den teenager, der på et billede, et af de utallige billeder af vold og skyderier, som desperat råbte om hjælp. Jeg har tænkt på de kvinder, som bliver tævet med køller. Jeg har alleroftest tænkt på